Vi ses aldrig mere. Jeg skal ud og være filmstjerne. Film skal kilde i dilleren. Tak for det, du er skøn. Vi kan ikke bruge dig. Luder du. Det kan vi få lov at spille. Ja, det kunne jeg så ikke gøre. Jeg har bare haft lidt sådan et hoste også. Ja, der står, at du skal undersøges for overgangsalderen. Står der det? Jeg får sin drive ud over det hele. Undtagen i trussen, det er klart. Hvad fanden skal man gøre for at blive set i den her lortebranche? Det her, det er dit liv, som kaster til rollen som Tove. Vi giver ikke op nu. Det er fucking vildt stunt, siger det. Ja. Og vildt, at de ikke opdagede noget. Du må godt være her. Tennissok eller ankelsok? Lad mig se med ankel. Bedre med ankel. Det er ikke så vulgært. Yes! Dit liv! Hey! Kom, du skal komme og møde drengen, Kvart. Prøv alt det der med til uger. Der kommer ikke til at forandre en skid. Det er ikke engang løgn. Mænd skal være bankable. Kvinder, de skal være fuckable. Åh, oh, du skal være far. Tillykke. Tillykke, mand. Nej. Hun er ikke gravid. Ich bin nicht Luisa. Bist du okay, Nina? Ich kann meinen Luftballon nicht finden. Alles 99. And cut! Fuck, hvor er det fint, mand. Kvinder, det er kraftedeme så lang tid om at komme. Er det ikke rigtigt? Kom nu, så vi kan komme gang med at knalde, mand. Ja. Okay, er du klar? Jeg føler, at du er blevet, ja, min bedste ven. Hvorfor griner du? Du ved slet ikke, hvor langt ude du er. Du mangler en fucking stopklods. Måske jeg kan låne en af dine så. Du er misundelig. Nej. Jo, fordi du ikke har en pik. Du har sgu da heller ikke nogen pik.